Esbjerg Højskole, som nu, er indbegrebet af den danske identitet, fordi den er, bygget på et fundament af det grundtvigianske tankesæt. Og i baggrunden har kolonihavehuset endnu et eksempel på den danske identitet. Det er en identitet, som jeg fornemmer, at mange vil miste, og derfor ikke vil indgå i et mere omfattende EU-samarbejde. Men jeg mener, at ved at indgå i EU-samarbejdet, beholder vi den danske identitet. Man skal også tænke på, at den danske identitet og kulturen kommer ikke ovenfra fra staten. Det kommer nedefra fra folket. Man kan også se det som, at fynboer har stadig deres form for identitet. Vi har vores dialekt, for eksempel. Københavnere har stadig deres form for identitet. Og det har vestjyder også. Og det er selvom vi har en stor, overregional statsmagt, regeringsmagten, der ligger i København. Så derfor siger jeg, at vi skal ophæve de 4 forbehold og integrere os bedre i EU-samarbejdet.